Publikum skal få en oplevelse af det, der sker mellem musikken og håndværket, at når håndværket er i gang med sine rytmiske, repetitive bevægelser og bliver understøttet af musikken, så sker der noget. Det var anderledes, end hvad jeg havde regnet med. Jeg havde regnet med, at jeg bare skulle ind og høre noget jazz, og så lige et oplæg. Craftpsykologien er den psykologi, som forklarer, hvad der sker i os mennesker, når vi gennem vores egen passion for et håndværk laver noget med vores hænder. Hjernen slapper af på en anden måde og går over i et andet system i hjernen, hvor man ikke har plads til overtænkning på samme måde. Man tænker ikke så meget fortid og fremtid, man er bare til stede i nuet. Det er nogle af de ting, vi godt kunne tænke os at vise, forklare noget teori, men så samtidig give folk en oplevelse af, hvordan man lytter anderledes, når man faktisk er aktiveret. Og hvor fedt det føles at få de der små mikrosucceser hele tiden af, at nu mestrer jeg noget nyt. Det, jeg kunne mærke i mig selv, når jeg sad, det var, at jeg blev glad over for materialerne i hænderne, og blev glad over, at jeg faktisk kunne mestre og lave de der ting. Som publikum, der får man en oplevelse af, at når man sidder og laver noget med sine hænder, så mærker man det, man har fået beskrevet. Og derfor så vil vi veksle imellem, at der er musikalske indslag, så er der oplysning om craftpsykologien og hvad der sker i vores hænder og vores følelser, når vi laver noget med vores hænder. Og så er der publikum, som er aktiv og i gang med at skabe selv og prøve på egen krop at mærke, hvad der sker med dem, når de laver noget med deres hænder. Det var dejligt at få lov til at være sådan interaktivt med i processerne, også selvom at det er nok ikke noget, jeg ville lave så meget af i forvejen, men det var meget inspirerende. Og det er en af de store gaver, man får ved at lave noget håndværksmæssigt. Det er en tiltro til egne evner, som man på en måde kan flytte over i andet i ens liv. Bagefter så var det ligesom, man bare tænkte, det var egentlig talt meget rart. Det var en rar følelse. Det er jo sjovt det der med at kan gå herfra med sådan en helt tydelig stemningsløft. Altså, det er ret vildt.